Hej, i dag er vi kommet for at lære noget om Jupiter. Jupiter er en gasplanet. I forhold til vores jord er vi en stenplanet, så man kan altså ikke lande på Jupiter. Jupiter har også en enorm tyngdekraft. Den har faktisk reddet jorden flere gange fra meteorer, der har prøvet, også kaldt som meteorer, der har prøvet at komme ned til vores jord. Men det har Jupiter så, på grund af den store tyngdekraft, at den bare har fløjet det væk. Jupiter kredser om solen, altså går rundt om solen på den bane, i 11 jordår og 315 jorddage. Jupiter har 63 måneder. Her kan I for eksempel se et billede af Jupiter. Som I kan se på den røde plet, der var på Jupiter, som der også kaldes Jupiters øje, at den er observeret i 300 år, og man har stadig ikke rigtig fundet ud af det, hvad det er sådan. Jupiter kan godt have forskellige farver, så det vil sige, man ser den nu som orange, men den har faktisk forskellige farver, som lilla, blå og grøn og alt det der. Omdrejningen af sig selv, som kører rundt om sig selv, som jorden, er 9 timer og 56 minutter. Jupiter suser rundt i forhold til os på jorden, så det går rigtig hurtigt. Og Jupiter kan blive til minusgrader 161 grader minusgrader koldt. Det vil sige, at det er ret koldt. I forhold til vores jord kan blive 90 minusgrader. Her er et billede af den røde plet på Jupiter, også kaldt Jupiters øje. Tak fordi du så med i den video, og jeg håber, at du er blevet klogere om Jupiter.